Hej og velkommen til. I dag der skal vi have syet vores signatur ind. Og jeg tager lige den her lange tråd her, eller bånd her, og lige laver en lille sløjfe bagpå, så den er væk af vejen her. Men sådan lidt løst, så vi kan rykke den frem og tilbage, på grund af at vi skal have syet vores signatur ind her. Det jeg har gjort, det er, at jeg har fundet nogle forskellige slags sider, jeg gerne vil have ind i. Jeg har lagt dem op til, at de passer meget godt her. Så har jeg taget min signatur, ligesom jeg har gjort på alle de andre. Åbnet dem op og lavet huller ned igennem, så de passer til de huller, vi lavede sidst i vores cover her. Så vi starter med den, der er i midten. Jeg har lavet 5 signaturer. Så vi tager den, der er i midten her. Vi finder lige noget tråd her, og vi har en nål også her. Og så skal jeg lige have os med ind på her. Kan I se her, om jeg kan få tilladelse til at komme ind og se den. Vi skal lige se et øjeblik. Jeg ved ikke, om der er lyd på, eller hvad der er. Den er gået lidt i stå, synes jeg. Der er i hvert fald noget lyd. Men jeg synes ikke, der er noget bevægelse på. Kan man se det her? Jo, det kan man godt. Jo, der er noget. Super. Så det første, vi gør, det er, at vi skal bestemme os, om vi vil gerne have vores snore. Altså de her lange tråde her, ud af, eller vi vil have dem ind af. Og i dag tænker jeg, at vi skal have dem inde i her. Fordi så kan vi eventuelt putte nogle perler eller et eller andet ind i os. Så vi skal have lavet vores tråd her, og den skal jo være rimelig lang. Vi satser på det nok. Det plejer det at være. Man plejer at sige 3 gange siden her, og den her den er mere end 3. Vi klapper den lige sammen igen her, sådan her. Så skal vi ind og have fundet midten her. Det er straks værre. Men vi har heldigvis den her fra i går. Jeg tænker måske, vi skal lige prøve at have den liggende sådan her. Den er der, kan jeg se. Godt. Jeg stikker den ind i midten her. Og vi har midten her, kan jeg se. Som det passer her om bag, det passer meget. Så stikker vi den ind igennem her. Ud igennem her. Det kan godt være svært at få igennem, fordi vi har så mange lag i baghaløjen her. Kan vi se. Der er 1, der er 2, der må være 3 her. Vi finder lige på den anden side også her. Der. Kan vi se, om vi kan få den ind igennem vores midte også her. Der. Det passer perfekt. Igen, det går være svært at få igennem. Sådan der. Ja, vi har vist mere end rigelige snor her, kan jeg mærke. Hold op. Vi gør lige sådan her, så vi bare lige har en lille smule. Så kører den ned igennem. Hele vejen ned her, fordi vi har kun 3 huller her i. Jeg ved ikke, om vi kan få den ind igennem her. Det kan vi der. Og her der kan jeg godt se den. Sådan der. På vores nål lim på, kan jeg mærke. Det er fra gaffatapen af. Jeg tror, man skal passe på med at bruge gaffatape, som jeg har gjort den her gang. Sådan der. Så tager vi lige den ene snor på den ene side her. Fordi så binder vi den sammen, når den kommer op her. Nu ved jeg jo heldigvis, den er lige her. Kan vi også bare have den igennem ind i her.
Du ved den ikke rigtigt. Kom så. Kom ud til mig. Sådan der. Så skal vi så lige have strammet den op her engang. Sørg for, at din side, den, eller din side, den ligger helt rigtigt. Din signatur. Sådan der. Binder vi lige en knude her. Sådan der. Vi tager lige... Det var kun en enkelt. Vi tager lige en gang til. Sådan der. Og så klipper vi lige herop. Sådan. Nu kan vi lige tage den her af. Og lad os se, om vi har fået dem alle sammen her. Det ser meget rigtigt ud, at vi har fået det hele med her. Det er super godt. Det ser super godt ud, det her. Og som I kan se, så har jeg sværtet alle kanterne på alt, jeg har her. Jeg vil have med i min bog her. I min lille sushi. Og det har jeg gjort, fordi jeg rigtig gerne vil have, at det skal have den her vintage look. Jeg gjorde det også udenpå her, men jeg har ikke gjort det herinde endnu. Men det gør jeg. Nå, så tager vi bagfra her. Så fjerner vi lige dem her, fordi det er de to forreste her. Nu lægger vi her op, så de er væk af vejen her. Så tager vi den næste i rækken her til. Der, ja. Og der har vi selvfølgelig også lavet huller. Jeg har lavet huller og puttet, hvad hedder det, ink på dem alle sammen. Eller sværte, som det hedder. Det er rigtigt, det er det. Men det er godt nok svært at få igennem her. Sådan der. Og nu skal vi jo lige passe på den her, at den ikke bliver syet med ind i. Det vil jeg lige lave det. Vi laver den her næsten lige så lang her. Så tager vi den op. Og det er lige meget, om du tager op eller ned først. Det er helt lige meget. Du tager, hvad du føler, der er bedst for dig. Vi tager den lige igennem her. Prøv lige at bukke den og se, om det måske hjælper. Det gør det nogle gange. Så har man fat i alle papirerne her. Det kunne man ikke. Sådan der. Køn lige op til her. Og den skulle være der. Vi tager den om på den anden side her. Og så kører vi den hele vejen ned her. Og ned igennem her. Godt nok svært at få igennem, vil jeg sige. Jeg har også en tang her et eller andet sted. Vi har den her tang. Det hjælper mig lidt. Vi skal lige have den her snor på den ene side der. Og vi tager igennem her. Sådan der. Vi tager lige den her med igen her. Hop! Sådan der. Kan vi lige finde den rigtige vej der. Og så strammer vi lige lidt til her. Så vi lige. Der har vi. Yes, super. Og så binder vi en knude. Og en er selvfølgelig ikke nok, så vil det gå op. Og det her tråd, jeg bruger her. Det er fra We Are Memory Keepers.
han tog min kaffe. Det er altså rimelig stærkt, vil jeg sige. Så det bruger jeg. Og vi kigger igen her, vi fjerner lige den her. Og ser om alt er, som det skal være. Herinde i. Så der er bare vendt den her den anden vej. Jeg har ikke lagt dem helt ens, men det er cirka ens sider, der er, bortset fra siden her. Fordi det er jo Louise Heinzels sider fra hendes kilder af. Jeg havde lige fået et hår i munden. Jo. Det ser meget godt ud, det her. Den her sidder ikke fast endnu, men det kommer den til. Oh, super. Lad os lige se, når det er, vi lukker den her. Vi har en god side her, og vi har en god side der. Og de strider ikke ud over. Perfekt. Nu er det for en snor. Åh, det var det her. Halløj her. Super, så tager vi den bærs ind. Og jeg skal lige se, fordi jeg var lidt i tvivl, om jeg havde vendt den rigtigt, det har jeg. Godt nok. Som I kan se, så går det sådan lidt igen med det grønne her. Jeg har prøvet at se, om jeg kunne holde mig til det. Så kan jeg finde den der her. Der. Så vi har noget grønt igen der. Og det samme kommer også herover på den her side her. Der og så videre hen her. Så det smider godt. Nå, vi skal lige have trådet den her bandit her. Og mit syn er vældig dårligt, selvom det er et mega hul der her i. Så kan jeg ikke få den igennem. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg kan godt igennem den her. Så vi kører den lige ind igennem her. Sådan der. Vi skal lige have det ikke til at sno sådan. Sådan der. Super, og så kører vi nålen ud over. Sådan. Og vi laver en lidt lang tråd, men pas på med at lave den for lang, ikke? Fordi så kan den godt være svær at håndtere. Så jeg laver lige sådan her. Sådan. Så igen, vi starter inden for midten af. Midten, den er her. Og så må vi se, om jeg kan finde hullet på den her. Det ligner, som om den er lige der. Lad os kigge her. Det var den. Hold op, jeg er heldig i dag, må jeg sige. Sådan der. Normalt så kan jeg slet ikke ramme rigtigt. Jeg ved ikke hvorfor, men det har jeg altid haft svært ved. Sådan så de ligger lige. Og vi tager den cirka dertil. Sådan der. Hov. Kan vi lige passe på den der side der. Den her snor blev lige lang nok. Og her der kan jeg også sagtens se, at den er lige her. Og se, om vi går den igennem. Der. Yes, perfekt. Vi bukker lige den her, så vi kan få den ind igennem. Den har fået lavet lidt skæv. Sådan der. Perfekt. Sådan der. Vi skal have dem helt lige her. Vi lægger snoren om på den anden side her. Jeg undskylder, at jeg sådan rykker frem og tilbage og frem og tilbage hele tiden, men det er den måde, jeg bedst kan arbejde på, så jeg kan få det hele med her. Det var svært at få igennem. Den blev også lidt skæv, kan jeg se. Så længe vi bare kan få nålen igennem, så kan vi også sagtens få resten igennem her. Den blev lige lidt skæv her også.
Men det gør ikke noget. Det gør ingenting, fordi jeg har tænkt mig at proppe noget bånd ud over, som vi lige skal have indfarvet. Sådan der. Kan lige passe på den der. Og så strammer vi lige til her. Vi pjerner lige den her. Sådan der. Jeg tror, vi har den helt nu. Binder vi lige en knude. Og en knude mere. Hvor er der stadig lyd på? Der er stadig lyd på. Super. Og så har vi sådan nogle lange snore ned her. Se her på. Der kan man så putte nogle perler på, hvis der er. Eller et eller andet sjovt. Kan jeg se her? De er jo meget lange, nogle af dem. Kan jeg se. Vi klipper den der til. Og så er den her i hvert fald ikke lang nok til den næste, kan vi se. Så den piller vi lige af. Og vi kigger også lige, om alt er, som det skal være her. Det ser super godt ud. Og den her sidder heller ikke fast. Den er også lige til at rykke. Det er super. Den er lidt mørk. Den skal vi lige have lavet noget ved. Den skal vi jo med alle siderne jo. Det bliver en stor journal den her gang. Det bliver nok en af de største journals, jeg har lavet indtil nu. Sådan der, så har vi tre signaturer på. Og hvis vi kan se her, så ligger de rimelig lige. Lad os prøve at bukke en gang og se. De ligger rigtig pænt lige her. Så må vi håbe, at jeg kan gøre det med de næste også. Men der skal jo altid gå noget galt, når det er, man laver de her journals her, synes jeg. Sådan der. Hvis man er i tvivl, så skal man tage den tre gange her. Så siger man 1, 2, 3. Hvis det er tre huller, du skal have. Fordi du skal køre op og ned og op og ned og op og ned hele tiden. Så jeg tager lige en lille tand længere hen. Så vi har den sådan her. Jo. Jeg skulle gerne lige have nålen med her. Sådan der. Sådan. Vi tager så den næste, og som I kan se igen, der er noget grønt i her, og her er noget grønt, og der. Men jeg ved ikke rigtig, om vi skal tage den sådan her, så måske. Hvad har vi herinde bagved? Der har vi inde i midten, og hvad har vi herinde i midten? Det er lidt hip som haps, hvad for en vi tager her. Nå, nu skal vi lige passe på med at lave uordentligt det her. Jeg tror, vi tager den her herud. Og vi tager den her her. Sådan der. Så vi finder midten igen. Og det gør vi også der. Siderne kommer til at sidde meget tætte. Eller signaturerne her. Au, det må godt nok svært at få igennem her. Den er godt nok svær at få i. Hvor det skal ellers være lige der. Så her. Hvis vi lægger den der. Skal den være her? Eller hvad? Nej. Nu skal lige lidt højere op. Åh, det er svært det her. Der er den. Yes. Der var den. Og igen, vi skal have den her lange dims her. Hov. Nu fik vi lige en lille knude på. Den skal vi lige prøve at se, om vi kan hurtigt ret, inden vi får den lavet ordentligt til en knude. Åh, det er svært. Jeg hader små knuder.
Sådan der. Sådan. Jeg lægger ned her. Siger der, det er fint. Vender vi den lige om her. Skal vi have den op oven. Jeg drejer den lige om. Godt nok kommet meget lim på den her. Kan det ind i midten her. Sådan der. Og den er der. Og den fandt der med det samme. Det var fantastisk. Nej. Hvor vil den ikke igennem? Her vil den gerne igennem. Her vil den også gerne igennem. Der og der. Sådan der. Nå, fik jeg lige lavet et ekstra hul her. Det er der ikke noget med. Skidt pyt med det. Sådan der. Vi vender den om. Lægger snoren ud til siden. Sådan der. Vi stikker ned igennem her. Det passer ikke. Jeg kan lige have den der nål ud igen her. Jeg vil gerne have det til at ligge korrekt her. Det var ellers også min mening, at jeg ville have haft, syet dem ind, inden jeg skulle filme. Jeg synes, I lige skulle se det igen, hvordan jeg har gjort det. Også fordi vi laver den her hidden spine på en anden slags måde, end hvad jeg ellers gør. Der. Så sætter vi den ind igennem her. Vi vender den lige om. Side her. Sådan der. Vi skal i hvert fald have lagt noget beskyttelse her inde i midten her, kan jeg se, fordi der har jeg fået lavet et dobbelt hul. Undskyld. Det må jeg altså undskylde. Jeg havde lige en tusse i halsen her. Jeg skynder sig lige at tage en tog her. Sådan der. Og så kører vi videre. Sådan der. Kan vi også på, at den ikke kommer for langt ned her. Og vi binder en knude. Der er allerede en del, der har spurgt, om de måtte købe den her John Joel. Der er også nogen, der også har spurgt, om de må købe selve papiret af mig. Men det er jo ikke mig, der sælger papiret. Det er ikke mig, der har lavet det her slags papir her. Det er jo Louise Heinzel, der har gjort det. Det er slet ikke mig. Jeg laver bare et designteam-projekt med det. Jeg tror sommer, vi har en, der løber for højt op. Eller hvad? Ja, den går lige en tand. Men den går ikke ud over. Den går lige langt nok ned. Eller op hedder det. Men det gør ikke noget. Skal pyt med det. Men som sagt, det er jo ikke mig, der laver kittet her. Jeg er blevet spurgt, om jeg kunne tænke mig at lave nogle ting med hendes papir. Eller hendes digitale kit. Og så på den måde hjælpe med at få gang i salget. Og få hende frem i systemet og alt muligt. Det har jeg sagt, jamen det vil jeg da gerne. Altså. Jeg har ikke selv fået mange følger ud af det. Men det er jo heller ikke det, jeg rigtig går efter. Det, jeg går efter, det er, jeg vil bare gerne hjælpe hende, og
Hov. Så bliver lige en dut hernede på min dyr. Øjeblik. Der røg ned på min kat. Men som sagt, så laver jeg bare nogle ting med det, hun har lavet. En digitale papir, som jeg så printer ud selv på mit eget papir. Så det er en lidt dyr omgang også for mig at gøre det, men jeg synes, det er rigtig hyggeligt. Og jeg synes, det er en fed måde at gøre det på, at hjælpe hinanden på den måde der. Håber vi glemte lige at se om alt var vel her. Undskyld mange gange her. Skal se, den sidder lidt langt oppe. Men det gør ikke noget. Det gør ikke spor. Nu er den der. Og den skulle jeg have trykket et andet sted hen, tænkte jeg jo. Men pyt, så laver vi et eller andet sjov med det der, tror jeg. Den sidder fint nok ud deroppe. Og her også. Det var mere om papiret er gået i stykker, eller om det har rykket sig, eller om det skal have lidt en opstramning, eller skal man passe på det, eller hvad er det, vi skal her? Og her der kunne være den også. Den der var også der. Super. Jamen, det er jo perfekt det her. Sådan der. Så det er den sidste signatur, vi skal have i. Så her, vi putter den i her. Sådan der. Finder vi midten her. Jeg skulle gerne være lige en lille tand længere nede end den der. Kan vi se. Den er der, tror jeg. Der måske. Passer det ikke meget godt? Det passer da rigtig godt. Nej, det gjorde det i hvert fald ikke. Det passer da okay. Vi tager den her. Jeg lige først på, at ikke der er knude igen. Fordi det er umiddelbart meget snodet, det her på. Ikke det papir, det er forkert, men mit bånd her. Den sidder helt herude. Hvor får vi dig så ind den her? Hov. Så vi finder den igen. Der. I dem, der ved. Så meget godt. Jeg kan rykke en lille tand, men har det noget at sige egentlig? Lad mig lige se heromme bagved. Det har ikke noget at sige. Det håber vi ikke. Lad mig sige det sådan. Lad os se, når vi lige har fået syet det sammen her. Så. Nu fik jeg gjort det, som man absolut ikke skulle gøre. Hvor er det typisk sådan noget her. Jeg havde lige sagt, at man skulle passe på med at gøre det her. Og hvad gør jeg? Akkurat det, jeg siger. Vi prøver lige igen her. Sådan der. Vender lige om her. Og se, hvad det er, vi har gang i her. Wupti, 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 piger. Rolig nu. Nu fik vi lige bukket en masse papir her. Og den her fik jeg revet en masse ned af her. Nå, lad os se her. Hvad siger vi så, når vi gør sådan her? Siger vi noget her?
Hvis vi lige tager den ind igennem her. Måske gør det den lidt nemmere, når nu man ikke rigtig kan finde sin... sin ting her. Eller sine huller. Nu skal vi lige huske ind under her. Og ind igennem her. Her. Sådan der. Hov, så skal vi lige have den her om på den anden side. Sådan der. Sådan der. Jo, den vender rigtigt. Sådan der. Lad os så lige se her. Fjerner vi lige den der nål der. Sætter den lige på plads. Hvis vi gør det. Han har fået meget lim på lige nu. Sådan der. Det ser ud til, at det er rigtigt nok i hvert fald, det har gjort. Oh. Så. Og så lige klippe det sidste af her. Der har vi også en lille snor der. Det kan vi altså bruge til noget andet. Når vi piller lige den her af. Sådan der. Skal vi lige have fundet en bone folder, eller også kaldet en falseben. Hvis du ikke har det, så kan du altså bruge håndtaget for din saks. Så lige om alt er vel her. Den har rykket sig lidt der, kan man se. Men det gør ikke spor. Den ligger også fint der. Der, yes. Den har også rykket sig lidt. Den skulle være lidt længere nede. Nå, fyt med det. Det ligger fint. Fint, fint. Der er ikke noget her, der er røde stykker. Lad os prøve lige at klappe den sammen her. Og se. Siderne passer perfekt. Og igen, den havde lige rykket sig lidt, den der. Og her, der er lige den ene, min anden signatur. Den havde lige rykket sig lidt op. Men ellers ser det rigtig fornuftigt ud. Så gør vi lige sådan her. Der kunne godt have været nogle flere sider i, men jeg skulle også gerne blive færdig i år. Og så har vi alle de her dæmser hernede til at hænge. Og den her. Så første mission er lykkes. Vi har fået vores signatur i. Vi har tjekket, om de sidder rigtigt. Om der er noget, der skal passes på med. Vi har gjort alt, hvad vi kunne, for at det skulle være perfekt. Og sidste gang, da jeg rodede med den her, der var den her ved at gå op i syningen. Det var ikke den her side, det var herovre. Kan I finde den? Så jeg puttede simpelthen bare noget lim på, sådan, og så krydrede den lidt sammen her, og så holder det fint. Så det vi gør, vi lægger den her op her, den her nede her. Sådan der. Og vi skal også lige have dækket vores signatur her, eller vores baghalder her. Så vi var jo ikke færdig, Pia. Det er måske, vi skulle have den sådan her. Men så skal vi bare lige have farvet den lidt ind. Så tænker vi rykker den lige lidt ned her. Og så tager vi den deroppe af den der. Her måske vi tager den lige der. Sådan der. Jeg kan ikke huske, hvor jeg har det her fra. Eller om jeg har fået det af nogen, eller noget. Jeg beklager meget, hvis det er, jeg har fået den af en, som jeg ikke lige har sagt det. Lad os lige se. Det ville faktisk være rigtig pænt, men vi havde også klippet det her fra her jo. Det, jeg havde fået af Helle. Måske skulle man bare klistre det på. Det ville også være rigtig fint.
Jeg skal lige se, om jeg kan se det her. Jeg kigger lige på min skærm. Min skærm er lidt efter det, som jeg har lavet. Eller det, jeg viser. Ja. Den er faktisk rigtig, rigtig god. Så vi gemmer den her til indeni. Lægger vi lige der. Og så klister vi lige det her på. Sådan her. Vi går lige ind i midtersignaturen her. Den har vi lige der. Der. Og så lægger vi den lige sådan her. Sådan der. Jeg smører lige ærmet op, fordi nu skal vi lige sidde med det her græsbørstlim her. Jeg vil også lige passe på de hvide her. Lad os se. Det er bare, vi skal putte den op til den her i stedet for. Prøv lige at sætte noget ind under den her. Det ser lidt bedre ud. Og så tror jeg, jeg putter lim på den her. Jeg fjerner dutten her. Jamen, det er faktisk også pænt sådan der. Så kunne man jo binde noget ind på. Skulle ikke lade den blive sådan? Det tror jeg faktisk, vi gør. Se, man kan jo nå at ændre mening 40.000 gange, når man sidder og laver sådan en her. Men jeg tror jeg bare, vi tager. Det er noget svært det her. Gør vi sådan her. Vi skulle også lige have proppet noget sværte på. På det her. Her. Jeg tror lige, vi gør. Og jeg har fundet en ny sværte frem, fordi der var ikke mere tilbage af den anden. Jeg skulle simpelthen sidde og hamre og trykke og alt muligt. Og det gad jeg ikke. Så vi gør bare sådan her. Så får vi også lige svært. Det her der er vi ikke forsværtet ret meget, kan jeg se. Sådan der. Bedst. Jeg ved ikke, hvorfor jeg satte den derovre. Der. Lad os lige kigge bagpå, om jeg havde taget den. Det tror jeg faktisk heller ikke, jeg havde. Nej, det havde jeg nemlig ikke. Den er jo heller ikke herinde. Undskyld. Og hvis man havde løst, så kunne man jo sagtens sige, så er journalen faktisk færdig. Også fordi, at alle siderne sidder jo i nu. Jeg gør sådan, at den ikke er så lys her. Sådan der. Så kunne vi måske putte en dims i her. Eller en dims på. Eller hvad det hedder. Jeg ved bare ikke lige, om den er for stor. Sådan, hvis vi bukker den her. Sådan her. Sådan. Det bliver den for
Jeg skal have fundet på et eller andet, jeg kan putte på her. Men det tror jeg først, vi gør til sidst, hvis det er nu, vi skal have syet et eller andet ind på det her. Så det blev det. Nu spænder vi den sådan her. Det er den, der kører op her. Den kommer til at køre tilbage den vej igen. Og den, der kører op her, kommer til at køre den anden vej igen. Som I kan se her. Så har vi dem sådan her. Sådan der. Så laver vi bare lige sådan en... Ligesom en lille hestesko-agtig her. Kører den anden op igennem. Og så strammer vi her fra midten. Sådan der. Så ser sådan her ud. Og så binder vi en sløjfe her. Så. Ser den fin og elegant ud. Så er vi klar til at indtage vores sider. Men jeg vil stoppe for nu. Og så ses vi næste gang. Ha' en dejlig dag. Og pas på dig selv. Der er ikke andre, der gør det. Vi ses derude. Hej hej.